Hej, jeg hedder Michael Kjeldgaard fra Socialdemokraterne i Odsherred. Jeg har været med i byrådet i denne her byrådsperiode. En af de ting, som jeg var meget glad for, at det lykkedes Socialdemokraterne at skabe flertal for i byrådet og gennemføre, det var at passe godt på det her meget unikke sted. Vi er ude i Annebergparken i Nykøbing Sjælland på det tidligere psykiatrihospital, hvor der i dag jo er boliger. Et andet flertal i byrådet vil bygge parcelhus på det område, som vi står på her, og det vil have været med til at ødelægge et meget, meget dejligt område, som vi har heroppe. Så jeg håber meget, at Socialdemokraterne de kan få flertallet her ved kommunalvalget, således at vi fortsat kan passe på de ting, vi har i vores kommune.